Jeg vil ikke dø! Åh, jeg slår prutter om morgenen, når jeg vågner om tirsdagen. Tirsdag er også en dårlig dag. Ah! Åh! Gud nej! Fuck, jeg kom til at trykke på shift 1000 gange. Hvad sker der, hvis man trykker shift? Så sker der en masse lort. Hvad sker der? Hvad? Der sker ikke noget med min character. Nej, nej, det ved jeg godt. Hov, jeg skal ikke lukke fraps ned, hvad sker der? Jeg kan ikke trykke på noget. Så dækker jeg dig. Vent lige. Cancel. Min mus er væk. Min mus er forsvundet på jordens overflod. Nå, det er fordi, at Vent lige, der er væk. Vent. Jeg bliver nødt til at lukke spillet ned. Hva? Ja. For satan. Fuck nu af. Hej alle sammen, det er det bare en tid at starte, ikke? Det tror jeg nok. Luder! Nej. Kan du lade være? Au, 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 au. Jeg synes, der er der lige forfra, for hvor vi kom fra. Eller noget. Åh, oh, Thor. Thor sammen. Nej! Au. Ja. Okay, jeg kommer nu. Hør. Hør. Hør, tjapa. Åh, oh, ja, kommer en trold snigende på mig. Sukker dig bare. Hvad var det nu, vi gjorde her? Au, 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 babe, babe. Ja. Sådan der. Jeg er her. Sådan, han er nemlig død. Åh, oh, der er en stor trold der. Kan du komme her, mand? Lorte trold. Lorte trold. Rage. Praise the Lord og alle hans dicks. Oh shit. Hør. Jeg skulle et eller andet her. Ødelægge noget der. Bum. Kan du komme op? Ja. Det er den sygeste firkant jeg laver. Sådan der. Det var herfra vi failede. Du failede. Oh god, why? Ja, eller jeg failede, ja. Dø, mand. Oh shit, au, jeg mente ikke. Kan du komme væk? Fuck dig! Hvad skal jeg her? Åh, oh, det er den her. Er du med mig? Nej, jeg kan ikke komme over lige nu. What? Er du så dårlig måske, hva? Ja. Høh! Så du lige, hvordan jeg reddede dig der, hva'? Ja, totalt. Hvad fanden? Sådan! Øh, hop for satan! Ja. Nej, vi skal hernede ordentligt noget. Skal vi det? Sikker? Ah, ja. Okay, tak fordi du gider at hoppe. Jamen tak, tusind tak! Okay. Jamen så gider jeg slet ikke, så står jeg bare stille her og kigger. Fuck af, man. Ej, trold! Tag den. Skal du snakke sådan med min mor? Ej, Heidi er dejlig. Det er Mathias, der er en trold. Ja, Mathias er også lidt en trold. Skal jeg virkelig gøre det alt sammen, hva'? Ej, for fanden. Det er forvirrende, når man kigger to på en gang. Nej, det er sgu da. Hvad? Din spasser. Jeg troede, den ville holde sig oppe, din fucking retard, mand. Man skal ikke tro, hvad man skal vide. Ja, det sagde du måske også dengang, du blev født, men det gjorde du bare ikke. Okay. Jeg har en dag. Hold den der. Okay. Og nu! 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 Ej, ja, du er langsom. Ja, det er ikke min skyld. Du er dårlig, vel? kom nu. Kom så. Du skal ikke holde den der. Jo. Du, nu! Ja, du skal op, du skal ligesom være i tågen, for fanden. Og blive blæst op over den, sådan der. Farvel. Ja, det er fint. Jeg kan også godt selv. Intet problem. Mit knæ klør bare lidt af helvede til. Nu skal vi til at fodre en blomst med vand igen. Men det, faktisk så behøver jeg slet ikke at hjælpe dig. Du er bare dårlig. Høh! Skal vi fodre en blomst med vand igen? Det er vel da kun, hvis vi skal op til de der. Du skal holde den.
flyver! Jeg flyver! Virker det der? Ja, det gør. Du er et geni, babe. Jeg kan ikke klæde mig selv for dig. Jeg kan heller ikke Jerusalem. For min skyld, siger du. Jeg er stuck i væggen, sådan der. OP! Au, jeg mente det ikke. Hør. Au. Oh my god, nej. Motherfucker! Nej. Hvad satan? Please. Fuck nu af, altså. Please. Det var en pumpet en. Ah! De har alle sammen ammunition, armor på sig. For sæt. Men for ikke noget. Se, jeg fryser dem. Ja, jeg er død. Ej, nu skal jeg hele vejen over på den anden side igen. Okay, intet problem. Har du slået dem ihjel? Jeg har 1 HP tilbage. Har du 1 HP? Au. Og så døde du bare. Okay, hvordan gør vi det her? Du er den eneste. Nej. Rolig nu. Tak. Shit. Hør. Batman! Hør. Det var ellers lige før jeg kunne. Lad os sætte. Så skal vi her. Ud af en blomst hernede. Men det kræver så, at vi... Ja, gør et eller andet her. Her, jeg har den. Se her. Ja, men... Jeg har den, siger han. Kom nu, så træk dog i den for fanden. Godt. Du flyver bare. Ej, hvad du laver? Kom nu, stil dig ovenpå den i stedet for. Sker der ikke noget? Oh. Vandet flyver bare videre, gør det ikke? Der er noget. Jamen, der sker ikke noget. Du gør der. Nå. Er det nok, det der? Så nær i blomst, kan ikke lige tush. Fede svin. Ah, lorte nær i blomst. Jeg hader nær i blomster. De er så nær i. Hva? Flyt dig. Og så... Nej, du fucker det helt op. Altså, du tror, du gør noget, men det gør du ikke. Hvor fanden? Hvordan? Ej, den blomst, den skal bare sutte pik, og så skal den bare domino. Ah, jeg gjorde det. Det var mig. Det var mig den her gang. Hvordan kommer vi derop? Er det bønnestagen, der fører hele vejen op til den der store slot med en kæmpe? Slot med en kæmpe? Hvad er det den her? Har du ikke set den der med bønnestagen? Jo. Men det er sådan en kæmpe kakelak ting, er det ikke? Knæler eller noget? Ej. Fuck dig, man. Hvor skal vi hen? Oh shit, jeg glider. Der kommer han op i himlen, og så er der et slot i himlen. Åh gud nej, fuck, han er stor. Kæmpe trold. Kæmpe trold. Jeg kan ikke komme. Du er en fucking idiot. Jeg kan bare høre for lang afstand. Som man er med i Jigsaw. Hvor svært kan det være for dig at fucking komme op og på den? Gør du holde din kæft. Så kom. Du skal bare lande på den der fucking træsko. Eller den der, det der blad der. Ja, hvis jeg kunne, så havde jeg nok gjort det, ikke? Prøv at se! Den vil ikke hoppe så højt. Ej, du er så dårlig. Du skal bare løbe ud, indtil du ligesom når til kanten. Så du kan ligesom se den tage et step ned. Nej, du hopper også for tidligt. Du skal op lige det, du ser, at hun nærmest falder. Kommer du? Jesus Christ.
Kom, ja, ja. Baby. Hådan! Teamwork! Hvad ved der, hvordan den... Kom. Oh, der er jeg bare... Ned til kæmpe trolden! What? Ah, den er stor! Au! Nej, nej, for satan! For satan! Pas på! Ah! Ah! Fuck! Så! Så fast! Du skal slå den ihjel! Jeg har ikke noget Mac, jeg har ikke noget! No! Continue from last... Ah! Hvad sagde han? Det kan du... Fuck af! Nej! Kostede mig nok! What? Slå den i hovedet for satan! Au! Du skulle parere den, din fucking bums! Hvad kan jeg parere den? Ved jeg ikke at blive ramt af den, hvad tror du? Ikke at parere! Dø! Jeg har skudt en pil i røv på den! Bang! Ej, er du stadig blevet ramt af hende? Jeg var i gang med at få det der lever, jeg dræbte den! Nej, det gjorde ej, hold på din kæft! Vi gjorde det, babe. Dig og mig. Mest mig. Ja, det. Det tror jeg også. Vi kan bare se videoerne igennem og spørge dine fans. Hvad gør vi her? Oh yeah, what the fuck? Lava! What? Ja, ja. Du er bare et svin. Fuck dig. Jeg vidste ikke, at du ville fuck op sådan. Fuck dig. Jeg vidste ikke, at du ville fuck op. Der skulle du se det på mig. Hvad fuck? Kanten der. Ja, det er sådan fra Star Wars. Jeg ved ikke, lige er det noget fra Star Wars. Jeg ved ikke. Star Wars. Stop. Ah! Nej, hvad satan biler den så ind? Okay, jeg dør. Hvad er det for noget lort? Hvad er det for noget bæskubberi, mand? Måske skulle jeg prøve at være troldmand. Nej, du er en dårlig troldmand. Jeg har kåbe på! Au! Du løber bare ud i det, hvad fanden laver du? Ej. Au! Jeg spawner i det! Ja. Ah. Du skal vist ikke være troldmand nogensinde, hva'? Bare løber ud, direkte ud i det. Jeg er en bedre, jeg er en god troldmand. Au, hvorfor fanden brænder jeg det? Tarzan! Oi, oi, oi. Jeg kan ikke sparke dig i! Okay. Ja! Akrobar! Okay, vi er over. Det virkede. Det var meget smukt. Hvad satan? Et sted for humor. Jeg klapper. Klapphat. Trine! Hvad er det her? Den er meget flot, den trine der. Det hele startede med, at troldmanden Albert blev vækket midt om natten af et lys. Troldmanden Albert lige fra. Ja. Så gik han amok. Hvordan ved du, han hedder Albert? Han ligner en Albert. Så har du været hjemme hos ham måske? Så i han ting, hva'? Ja. Nå, tænk igen nok. Du forlader mig altså aldrig, det ved du godt, ikke? Hvad mener? At du skal bo i min krop for evigt. Skidt den der, dems der. Vi er på en trappe af trappehed. Kom herind. Det er meget smukt. Jeg kommer. Jeg sætter. Hvor er du henne? Hvordan kan det være så svært? Kom, bandit. Hvad? Sætter. Mens Babe han står der og fapper, så vil jeg lave en outro. Den består i at... Er den interessant, halløj? Hej. Hvis jeg bare havde et eller andet våben at slå jer rigtig hårdt i hovedet, den er jo ikke sådan en skræk. Hvad er det, den har? Skønt, ja. Spæd med. Fuck dig, op, skridt op. Op. Babe. Jeg kan ikke stadig for, at jeg trykker på. Godt.
Gider du godt fuck af? Gider du godt fuck af? Hej, jeg arbejder. Nej, og velkommen til Kerne. De er sådan mærkelige. De er sådan ikke uhyggelige, men det er fordi, jeg ved, de er der selvfølgelig. Bedst intro i verden. Hvor mange glæder fra, Anders?